skæve. Skæve. Så nu må du ud på. Det går over på. For helvede. Det er travlt. Det er ikke godt. Jeg synes ikke, vi har så mange lektioner, vi kan bruge. Men alligevel, altså bare fremad. Ja. Det er altså ikke helt godt. Og du har set før, at det kommer til hende på den bedste måde, hvor vi kører dernede og noget tilbage igen, og retter lidt rundt der, så er der lidt fedt. Så er der anden der, så kommer også et andet, jeg skal køre på. Det er sådan lige sådan en lille lynkursus, ikke også? Lynkursus, sådan her skal du bare gøre, og sådan her skal du ikke gøre. Fordi hvis du ikke kører, hvis de lavede den test med jer dernede i Brokanten, som en af mine kammerater har blevet til for, så dummer man det. Hvis de gør det alvorligt, og det ikke bare for sjovt. Ja. Fordi det er sådan noget med, at du sætter æg ud til kaffen, og så skal du bære, og 3 gram også, så skal du det. Okay. Altså, han klarer hele banen rundt, ikke op med en rimelig høj fart rundt i svingen, og sådan noget pisse der. Ægget stod stadig der. Det er jo meget godt, han gør det selv, så der